Det ser måske lidt spøjst og måske lidt farligt ud, men... Nu er jeg mega svedig. Godmorgen. Jeg er mega træt, og jeg håber faktisk måske lidt, det kan kvikke mig en smule op. Den er lidt mørkere end den, jeg har set på TikTok, så det kan selvfølgelig være, at jeg bare lige har kommet sådan mere i, end det, de gør på TikTok. Det dufter bare sådan af pebermynte. Det er da helt fint. Men jeg vil drikke det her glas, og så vil jeg håbe, der sker et eller andet. Ingen svedlugt, meget mindre træt og en frisk ånd. Alt bare, hvis du drikker det her grønne supervand. Det er på TikTok, at det er blevet kæmpe, kæmpe stort. Det ser måske lidt spøjst og måske lidt farligt ud, men faktisk... Så er det bare klorofyl. Hvis du spørger mig, så lyder det altså bare lige en lille bitte smule for godt til at være sandt. Der er næsten ikke noget, det her klorofylvand ikke kan gøre, føler jeg. Og derfor så har jeg besluttet mig for, at det er for vildt til, at jeg ikke skal prøve det. Og så tænker jeg, så kan I slippe for det. Så selv tak. Endnu en dag med min klorofylvand. Jeg kan stadig lige smage, det er fint. Klorofyl er det stof, der giver planter deres grønne farve. Og det er også med til at hjælpe planterne med at lave fotosyntese, som er, når de tager vand og CO2 og omdanner det til ilt. Men når vi mennesker, vi enten drikker klorofyl i vores vand eller spiser det som en pille, så skulle der altså ske nogle rimelig vilde ting. Folk på TikTok, de er helt vilde med det, og der er også ret mange her, der snakker om, hvordan at det har hjulpet på uren hud, på oppustethed og at det skulle være rigtig godt for fordøjelsen. Nu er jeg nede i DR's... træningscenter. Jeg har nemlig gennem weekenden bemærket, at min sved ikke rigtig har haft nogen lugt. Og jeg var sådan, er det bare mig, eller er der noget om snakken? Jeg har tænkt mig at løbe, indtil jeg sveder rigtig meget. Og så vil jeg prøve at få nogle af mine kollegaer, stakkels kollegaer, til at prøve lige at sniffe. Kan du godt mærke, når de har været weekend der? Nu er jeg mega svedig. Jeg har løbet 3 km på det der løbebånd, og nu vil jeg torturere mine kollegaer lidt. Det er jo en almindelig dag på jobbet, ikke også? Halløj. Hej. Vil I ikke lige lukke lidt til min armhul? Jo, jo. 1, 2, 3. Du lugter bare det jo. Men du lugter ikke af sved. What? Ej, så har det virket jo. NASA, de er i gang med at forske i en alge, som hedder chlorella, og den indeholder enormt meget af det her klorofyl. Faktisk så er den her chlorella-alge så genial, at NASA de forsker i, hvordan den kan bruges som mad og til at omdanne kuldioxid til ilt ude i rummet. Det her det er sidste dag, jeg skal tage det her klorofyl noget. Jeg er altså ved at blive lidt træt af smagen. Jeg har spist enormt meget hvidt brød her på det seneste. Hvidløgsbrød, nudler, pizza, som jeg normalt godt kan blive lidt oppustet af. Jeg har været væsentligt mindre oppustet, end jeg plejer. Så det er mega fedt, faktisk. Jeg vil gøre mig klar nu, og så vil jeg vende tilbage med en sidste update på den her video. What a week, am I right? Så ud fra den lange liste af ting, som klorofyl angiveligt skulle kunne gøre ved dig, der har jeg i hvert fald oplevet ingen svedlugt. Jeg har følt mig væsentligt mindre oppustet, men jeg har til gengæld oplevet nogle ting også, som ikke stod på listen, som at jeg var mere tørstig, og at min kaffe i nogle timer efter, jeg har drukket min klorofylvand, smagte lidt mere bittert, end den plejer at gøre. Men alt i alt, så må vi jo konkludere, der er i hvert fald 2 af tingene, der har virket på mig, og det er jo sikkert helt forskelligt, alt efter hvem man er. Har du nogensinde hoppet med på en trend, som du har set på sociale medier, så gad jeg sindssygt gerne at høre om det, så smid en kommentar om det nedenunder. Og hvis du godt kunne tænke dig at se mere indhold om trends på sociale medier, så kan du altså hoppe ind på DRTV, hvor mig og en gæst, I muligvis kender, vi snakker lidt om de her trends. Så tryk lige her.